Måske der er en, der ikke kunne tåle det. I de eneste, der skal prøve den. Alle de andre, der prøver den, er døde. Ja, det er fordi alle de andre, der har prøvet den, er døde. Det er fordi, man ikke bliver spændt ordentligt fast, når man er ind, så flyver de op i himlen. Det er det, jeg siger. I flyver op i himlen. Oh my god. Man kan sgu da ikke se op til dem. Er du død? Det var sjovt, den her. Kom, lad os lige prøve den sammen. Senere af her. Nu! Ja. Jeg føler bare, at man aldrig kommer op i toppen. Jeg fik den med på optagelse. Hej.